Jeg har altid holdt meget af at gå i teateret. Faktisk så var det også en del af den opdragelse, som man gav i den grundlæggende sømandsuddannelse før i tiden, at man med jævne mellemrum var til teaterforestillinger. Jan Askholm, jeg er 57, og jeg arbejder her i CIMAC som studierektor. Man kan sige, at det, der egentlig vagte min første interesse for Baggårdsteatret, det har nok været nogle af de her, man kunne kalde dem signaturforestillinger, altså lokalt forankrede forestillinger om store følelser, og som alligevel sådan har noget universelt i sig omkring forholdet mellem mennesker og forholdet til vores omgivelser. En af de meget store oplevelser, jeg har haft i teater, det har været forestillingen af de to søfolk, som var taget som gidsler. Og det er jo selvfølgelig fordi, jeg selv har et helt personligt forhold til det som sømand. Men også fordi, at jeg synes med de virkemidler og den scenografi, så var det jo helt fantastisk, at man kan få skabt de følelser og stemninger. Det er en af de forestillinger, som klart står tydeligt for mig. Jeg har set den, tror jeg, 3 gange. Det at være årskortholder, det giver en fleksibilitet, og samtidig det der med, at så kommer man ind og ser noget, man ikke havde troet, at man ville ind og se ellers. Jeg kan huske, at der var en af forestillingerne, hvor der var en masse unge mennesker fra et HF dramahold ind og se forestillingen. Så nyder jeg jo lige så meget at se deres reaktion, som min egen oplevelse af teaterforestillingen. Det synes jeg også er fantastisk.